spillefilm. Ja. Yay! Spilling er blevet en kæmpe succes, og særligt et udvalgt hold her. Jeg har været med til træning. Åh, ja. Jeg tror, det kommer nu. 14,5 år, så meget kortere lever udviklingshemmede i sammenligning med resten af befolkningen. Det skyldes dårlig livsstil og alt for lidt motion, men den slags kan man jo gøre noget ved. Aftens inspirationshistorie har vi fundet i Kolding, hvor en gruppe udviklingshemmede hver uge brænder kalorier af for fuld udveksling. Christen Mortensen er pædagog og glad for sit arbejde. Jeg elsker at arbejde med den her gruppe mennesker. Det var derfor, han fik ideen. Så jeg tænkte, kunne man lave et eller andet, hvor alle et eller andet sted kan være med? Det blev spænding, fordi det kan noget helt særligt. Gode min spændingscykel, den kan ikke vende ligesom udenfor. Ejeren af centret lægger gratis lokaler til og cykler selv med. Jeg er jo bare med på ideen med det samme, fordi at, jeg har Frederik her, som er Down-syndrom. Kan du høre noget? Det begyndte for et halvt år siden med 10-15 på holdet i alle aldre og konditioner. Er du klar? I dag er der mellem 50 og 60, og fællesnævneren er musik. Er du klar til at give en gas? Ja! Ja, det er godt! Her er det musikken, der holder hjulene i gang. Er du klar, sammen? Og derfor har holdet sin helt egen trackliste. Målet er at holde en fest, som kan motivere de fleste. Og uden afnægte. Christen, han er god til at synge og spise, hvad vi skal. Så selvom der bliver svedt her i Kolding. Det er mega hårdt. Så er der ingen, der har tænkt sig at droppe ud. Jeg er så glad, når vi får sådan en mulighed. Kan det godt være svært at tage sig sammen ellers? Ja, det kan det godt. Faktisk er succesen så stor, at holdet er ved at vokse ud af lokalet, men det er der råd for. Så udlever vi bare så løb i hold mere, så længere er den ikke. Og instruktøren bruger gerne mere af sin fritid. Det er jo løn sig selv at komme her en gang om morgen, og så køre sådan en time mere. Så er det tid til sidste omgang. Så har vi den sidste sang. Er vi her? 3, 2, 1, kør!